Ja, gutter og godinder, så er der blevet tid til Studio Hotline endnu en gang, så træd I blot lidt nærmere til skærmen, for nu begynder det. Dag og rigtig hjertelig velkommen til alle jer kære, fantastiske, forrygende og helt enestående og unikke seere, som sidder derhjemme i sofaen og kigger med lige i øjeblikket. I dag der har jeg jo bevæget mig ud til Aqua Centeret i Silkeborg, og jeg står jo her sammen med Allan Winter, og han er jo chef inden for Akvariecentret. Og vi står jo her sammen med ved en fantastisk bygning. Kan du ikke lige prøve at fortælle om bygningen her? Ja, bygningen heroppe, den er fra 1903 og bygget som et tuberkulosecenter for mænd. Og tuberkulosen jo slog rigtig mange ihjel dengang, og så fungerede det sådan frem til 1959. En af de største berømtheder, der har været indlagt herude, var faktisk Asger Jorn i 1950. Den danner så grundlag for det, der hedder Ferskvandscenter, som jo egentlig er den store paraply over de virksomheder, der ligger herude. Og en af dem er så Aqua. Bygningen her, den overtog man omkring 1989 sammen med kommunen, og der fik man så lavet det her ferskvandscenter, som i dag danner grundlaget for konferencecenter og hotel. Ferskvandscenteret blev dannet grundlag for et stort erhvervscenter nu, hvor at der er ca. 500 arbejdspladser i dag. Og, men i tidligere end det, der var der en gruppe private her i Silkeborg, som dannede grundlag for at lave en forening, som ville lave et akvarie. Og det første akvarie skulle egentlig have ligget ude ved Hattenæs. Men da man så oprettede det herinde, så blev man enige om, at det var et godt sted at linke det op på, fordi der var en masse andre faciliteter. Og meningen var egentlig, at akvariet skulle have ligget inde i bygningerne på Vejlsøhus. Men det kunne bygningen slet ikke holde til. Så derfor byggede man i 1993 en helt anden bygning ved siden af, som i dag er grundlaget for eller hovedcenteret for Aqua. Og omkring den bygning, der laver man så alle de her søer, som er den største ting, vi har at vise frem her på Aqua. Hvad er det, der findes her i Aqua generelt, hvis du skal beskrive, hvad Aqua består af? Aqua, det består af en stor bygning, og derudover 12.000 kvadratmeter park, hvor der også er masser af dyr og en stor legeplads. Inde i bygningen, der findes der nogle akvarier, og der er de her søer, man kan stå og kigge ud på. Og kommer man uden for bygningen, ja, så har vi vores udendørs søer, man kan stå og kigge ned i, blandt andet odderne. Og man kommer ud og ser nogle af de andre dyr, vi har herude. Vi har en mission om også at fortælle om de invasive arter, for nogle som vaskebjørne og sumpbæver og mink. Men ud over det, så er vi også en af de få steder, man overhovedet kan se den europæiske bæver, som nu er sat ud både i Klosterheden og på Sjælland. Så når man kommer ud, så er der et væld af dyr, som lever på og i og ved de ferske vande. Og det er den historie, vi gerne vil fortælle. Både med udstillinger, hvor man kan gå rundt og se tingene, men også med de akvarier og anlægene, hvor dyrene er i. Allan, hvad er din baggrund for at være et akvariechef, kan man sige? Hvad skal man have en uddannelse, eller hvad? Nej, altså det er jo ikke noget krav at have en uddannelse, men det har jeg dog med mig. Jeg er uddannet biolog fra Syddansk Universitet, men det er mange år siden, og man har ikke brugt, altså jeg har aldrig rigtig brugt grundlæggende den biologuddannelse til andet end at forstå de her ting. Men det vigtigste er, at i hvert fald, at man har en grundlæggende passion for at formidle og gerne vil fortælle folk nogle gode historier. Ja? Så i 1998, der blev jeg så også naturvejleder, den officielle uddannelse. Jeg har sådan en god baggrund for at have det herude. Okay. Og udover det, så har jeg lidt forskellige uddannelser omkring administration og forskellige ting, jeg sagde. Ja? Men det grundlæggende, det er simpelthen passionen for at formidle. Okay. Vi har nu bevæget os ned i hjertet af Aqua, og det er jo hernede, alting det opstår. Og det er jo rigtig, rigtig interessant. Det ligger nede i kælderen. Og hvad er det præcis, der foregår hernede egentlig? Ja, det er jo her, alt foregår. Det er her, dyrepasserne de mødes og får diskuteret dagens problemer. Ja. Og det er også her, de laver fodret klar til dyrene, når de skal ud og fodre rundt omkring. Og der er noget med, at I selv laver jeres fodret. Kan du ikke lige prøve at beskrive det? Det lyder jo lidt specielt jo. Det er nemlig lidt specielt, at man laver sit eget fodret, fordi vi bruger jo en hel del forskellige insekter. Herunder fluer, forskellige græshopper og fårekyllinger. Ja. Og det er temmelig dyrt, når man er ude og købe det ind. Vi ved for eksempel, at en græshoppe koster i gennemsnit en krone per styk, hvis vi køber den. Altså en krone lyder ikke meget, men jeg kan godt sige, at der er mange græshopper. Og hvor mange græshopper I sådan
har I egentlig, hvis man kan sige det på den måde? Det er jo flere tusind måske. Det er eller mange, mange tusind. Ja. Og det varierer jo også rigtig meget fra, hvornår vi har nogle nye klækker. Men det er tusindvis af græshopper, vi bruger hvert år til vores padder og vores krybdyr og forskellige andre dyr hernede. Ja. Så det er meget vigtigt for os, for at kunne holde udgifterne til foder nede, og også at holde en god standard i vores foder. Okay. Det er simpelthen at yngle, eller avle vores egne. Og der er jo noget med det der foder. Det er ligefrem økologisk. Ja. Mange af vores dyr tror jeg lever rigtig, rigtig godt, fordi det økologiske foder gør så også, at vi behøver ikke at bekymre os om, om der er sprøjtegifter og alle mulige andre ting. Vi skal ikke skrælle vores citrusfrugter, fordi det ikke er overfladet behandlet, og æblerne er også altid friske. Og på den måde så sørger vi også for, at dyrene får noget rigtig godt foder, og de altid har den rigtige sammensætning, så at de får de mineraler og vitaminer, de skal have. De lever måske lige frem bedre end os mennesker. Jeg tror, at for en hel del vedkommende af dem lever de nok bedre end mange af os andre, der gør, som egentlig får mere traditionel føde. Ja, men præcis, hvad er det for nogle dyr, I avler hernede? Altså, det er jo græshopper, og hvad var det mere? Forkyllingerne. Ja, og så har vi også nogle biller, hvor det ikke er selve billen, men deres larver, som bliver kæmpe store. Hvor det er jo fyldt med proteiner og mineraler af forskellige typer, som er meget vigtige for dyrene. Ja. Det skulle man ellers normalt tilsætte som et vitamin eller et tilsætningsstof, og her får de det så meget mere naturligt, og det er en meget bedre måde for dyrene at få det. Men de der larver, de indeholder rigtig mange vitaminer og mineraler. Ja. Er det sådan, I lige går og spiser en gang imellem, fordi så får I godt med næring? Det gør vi dog ikke, men altså, det er jo en tradition blandt dyrepasser i hvert fald, at de kan spise melorme. Så der er der nogle af dem, der engang imellem demonstrerer det, og det er jo ganske fint foder, og man ved jo også fra andre lande, at der spiser dem. Det gør de jo faktisk ude i urskoven eller junglen. Ja. Der spiser det faktisk sådan noget, gør det ikke? Det er netop rigtigt, ja. Det er jo en stor kilde til proteiner, at man får insekter. Ja. Men hvis du nu skal nævne alle de dyr, I overhovedet har her på Aqua, kan du prøve at starte fra den ende af? Ja, så bliver jeg nok ikke færdig i dag. Nej, okay, men i hvert fald nogle af de interessante. Vi har jo, altså Aqua, som vi taler om, så er det jo fiskene, det primære går ud på, fordi det er et akvarie. Ja. Men vi har da også en masse af de dyr, som lever i den danske natur ved de ferske vande. Og hvis man kommer ud i parken, så er der jo sumpbæverne, der er minkene, og der er vaskebjørnene. Og går vi over til de mere arter, som vi virkelig har i naturen, så er det sådan som odderen. Det er vores unikke dyr hernede. Okay. Odderen er jo utrolig dejlig og flot dyr. Vi har bæverne. Vi har rigtig mange fugle her, blandt både hvid og sort stork. Vi har svaner, vi har bramgæs, vi har grågæs, og vi har en væld af de forskellige svømmeænder og dykænder. Udover det, så har vi også nede i parken fået vores klappefolk, hvor at vi nu har nogle af de gamle landrasser fra geder og får gående, hvor børnene kan komme ind og klappe dem. Nå, okay. Og så kan man fortsætte hen over forskellige andre dyr, som lever i vandet. Vi har masser af skildpadder, forskellige typer af skildpadder. Ja. Både nogle nye arter, som er kommet til land, men også nogle af de gamle den europæiske sumpskildpadder har vi også herude. Der var jo en skildpadde, du talte med mig om lidt tidligere, angående, den havde et meget hårdt bid. Måske ikke helt som lille, men når den blev lidt større, så kunne den faktisk bide mere eller mindre en finger af. Ja, altså det er ikke testet, om man har bidt ting af, men i og med, at den kan bide en gulerod med over, så tror jeg også, at den vil have alvorlig skade på en finger, især i voksen tilstand. Men det er noget med, at folk de køber dem som kæledyr til start med, og så når de bliver for store, og så ved vi ikke lige, hvad de skal gøre af dem, og så lukker de dem bare ud i naturen. Ja. Og så kan de faktisk blive lidt farlige, fordi hvis folk de ikke ved, hvad det er for en, og der kommer et lille barn hen og måske begynder at røre ved den, så kan den altså blive meget, meget hårdt. Det er rigtigt. Og det er det generelle problem med folk, når de får dyr. Man køber et kæledyr af nogen art, og en af dem kunne så være skildpadden, hvor at man køber en skildpadde, og den er sød og nusset, når man får den hjem. Og i løbet af nogle få år, så er den måske blevet stor og uhåndterlig, og måske har man også mistet interessen for den. Mm. Og i og med, at man har haft det her meget tætte forhold til den her skildpadde, eller det andet dyr, man måske har haft, jamen så kan man ikke finde ud af at få den aflivet eller få den videre, og der er måske ikke andre, der vil overtage den. Jamen så er det lidt kærkommen måske at lukke den ud i det nærmeste vandhul, eller vise lidt den ud, og så tænker man, så får den jo godt liv i naturen. Problemet er bare, at mange af de her dyr, som vi køber som kæledyr, hører ikke hjemme i den danske natur. Nej. Og det er først derude, så kan de enten lave en masse skade, de kan sprede en masse sygdomme, som de har med, som er ganske naturligt for dem, men ikke er naturligt for vores arter. Ja. Og på den måde, så får man jo simpelthen en masse skade i naturen. Alle kender jo eksempler med mink for eksempel. Det er ikke mink, der er købt som kæledyr, men det har været produktionsdyr. Og i dansk natur i dag findes der omkring 100.000 mink, som jo hver spiser måske 200 gram kød. Og så kan man begynde at gange op, hvor meget kød forsvinder der så, eller dyr forsvinder der så i den danske natur hver eneste dag. Ja. Så alle de her problemer, dem kan man fat i. Men skildpadden, du refererer til, det er den, der hedder snapskildpadden. Og det er en nyere art, man først inden for de senere år kan købe her i Danmark. Ja. Og det køber man som ganske lille, som du sagde, og ligner ikke andet end en lille sød skildpadde, som er en lille smule aggressiv og måske lidt sjov at have.
Og når den så bliver stor og kommer op og vejer de der måske 20 kilo, så er den måske blevet for stor.